Det bedste ved at være iværksætter for mig er friheden til, hvad kan man sige, den fysiske frihed til at stå op klokken 9, hvis man vil det. Men man kan sige, i og med at det alligevel ender med at blive 18 timers arbejde de fleste dage, så betyder det måske ikke så meget. Men friheden til at selv at tage beslutninger. Nogle gange har man nogle mærkelige idéer, som man måske går og tror på, men som vil være svære at overbevise andre om, fordi man måske ikke er 100% af samme sind. Men det giver en mulighed for at afprøve de her idéer, og ofte så går det jo faktisk også rimelig godt. Så friheden til at tage egne beslutninger og til at råde over de ressourcer og den tid, man har, det er helt klart et af de store privilegier ved at være iværksætter. På baggrund af de erfaringer, som jeg har gjort mig som iværksætter, der er det helt klart, at det at være nyopstartet iværksætter, det at være ung måske også, det måske ikke at have så meget erfaring fra livet generelt, gør, at man nogle gange godt kan tage nogle beslutninger, som måske ikke virker så store i nuet, men som faktisk har nogle rimelig store konsekvenser. Det kan både være i forhold til indkøb af et forkert produkt, det kan være i forhold til ansættelse af en forkert medarbejder. Det kan være noget lidt mere alvorligt, eller man ikke har styr på lovgivningen i forhold til det, man beskæftiger sig med, og det ender med at have nogle konsekvenser. Jeg vil sige, det at man skal nogle gange bare føle sin mavefornemmelse, og hvis man ikke gør det, så får man heller ikke succes som iværksætter. Men på nogle af de mere kritiske områder, der er det måske både godt, både som ung iværksætter, men også som mere gave, at man rådfører sig lidt med folk, som er specialister. Personligt har jeg været ude i at overtage en virksomhed for relativt mange penge. Overtage 70 medarbejdere, uden hverken at have advokat eller revisor med ind over overtagelsen. Men troede på, at min egen uddannelse som jurist var nok, uanset at det var ikke noget, jeg havde beskæftiget mig med i nogle år. Og det gik godt, men det kunne lige så godt være gået galt. Og jeg tror, i den situation, der var der i hvert fald lige så meget held involveret i forhold til, at det ikke gik galt. Så at man rådfører sig med specialister, det er trods alt derfor, de er der. Og nogle gange er det bedre at give 1000 kroner for en advokat i en time, end at skulle betale 100.000 til en medarbejder, som er blevet opsagt forkert efterfølgende. Jeg tror ikke, at der for mig har været et tidspunkt, hvor jeg har tænkt, at nu skal jeg være iværksætter. Jeg tror, at det har altid været inde i mig. Mine forældre, de har fortalt mig om en meget ung lille Kasper på en 3, 5, 4, 6 år, som opfandt en stenvaskermaskine, som hjemme i haven skulle finde diamanter. Og et eller andet sted er det startet allerede meget tidligt. Jeg husker noget med, at jeg var rundt hos alle naboerne og samle planter ind for at lave en planteskole, som der så skulle sælges tilbage til naboerne. Jeg forsøgte mig med nogle webshops, som aldrig blev den store succes, men ikke desto mindre, som jeg tog en masse erfaringer med mig fra. Og jeg har det ikke sådan i dag, at jeg måske tror, at jeg er sådan den typiske iværksætter. Jeg er måske nok lidt mere over i den akademiske iværksætter, som godt kan lide at manage produktet og se det gro, men har ikke den der trang til at skulle være serieiværksætter og starte ny virksomhed op hele tiden og hver dag. Så det er noget, der kommer indenfra, og det er ikke noget, jeg sådan går og tænker over. Der er bare en lyst til at drive virksomhed.